Velkommen alle sammen. Super dejligt at se, at I er kommet så mange. Igen i år har det været en fornøjelse at tilbringe to mørk og ja, våde og blejsende måneder her i selskabet med Slås Herres Amatør. Alle skuespillere er gået til deres rolle med initiativ og har udviklet og deres karakter, så det er blevet deres egen. Og det vil I jo så komme til at se lige om lidt. Og jo, har vi jo faktisk et par skuespillere, som vi har hentet helt fra Vollup. Christina, hun er blevet udfordret med en rolle som Gurke Meier, som næsten kun snakker ruller pyg. Og Ditte, hun var der og ubarn, da hendes rolle som Gretchen kræver, at hun snakker tysk. Og det er ikke ligefrem Ditte stærk sige. Men så har vi også Ole, sådan en tilløfe, fra Jynneborg. Nu har han bosat i Bylderup-Bav, og han ses i rolle som Vagn. Vagns kone spiller Randi, og Randi hun har godt nok holdt flere års pause, men nu er hun tilbage, og I får fornøjelse af hende i rolle som Ingeborg. Ny i vores gruppe er en af Bylderup-Bavs unge og nye teaterspiger, Marco, som spiller Sigvart. Ja, og så har vi jo igen gange, hvor I kan glæde jer til at se Dirk og Vibke som her og fru Pyk, og Margit som den galt nysgerrige og lidt tosset post, Johanne som rigmands datter af Elisa og Åke, og en knap så klog, men galt højt råbende Rokke, som er spillet af Lasse. Ikke at glemme den person, som kan alle replikker, men som forhåbentlig ikke kommer til at sige en højt. Det er vores nye soufflé, Mona. Og så vil vi gerne sige stor tak til vores trofaste scenemestre, Kisse og Henrik og Andreas, som hvert år sørger for at skabe de bedste kulisser for os. Og de er altid klar til at hjælpe os med stort og småt. Og det er jo sådan, at alt det, der var for et stykke, vi vælger at spille, så ville skuespillergruppen jo også variere. Så skulle der nu sætte hjem, eller også flere af jer blandt publikum i Javlen, som har sådan en lille skuespil igennem i mave, så kom hen til os, så vi vælger. Fordi så har vi en mulighed for at tænke på det, når vi forbereder næste års teaterstykke. Rent praktisk, så vil det blive en pause mellem anden og tredje akt, hvor det kommer nogle småkager ind og er bare åben. Så tag godt imod det her års stykke. Panik på camping. Rolighed. Rigtig god fornøjelse. Jeg kan snakke om vægtafgiften. Nej,
Ja. Godmorgen, Silla. Godmorgen. Synes du ikke også, det er forfærdeligt for blødt? Jo, det tusser der. Ja. Det tusser. Og så da jeg kom hen på posthuset, er det i orden, det ligger brevet herhen på disken? Ja, gør du bare det. Godmorgen. Ja, vi vidste jo, det ville gå den vej alle sammen. Ja, kartoflerne vil nok ikke synes om det. Men når det her først rygtes ud i byen, men så længe det ikke er for, så... Ja dog! Hvad sker det? Det er ikke en røver! Ja. Og har du brugt øje, du skal stikke af med kast, hva'? Ja. Jeg skal give det du. Du må ikke møde mig, da! Nej, selvfølgelig møder jeg dig ikke. Det har jeg min mand til. Bigfred! Har du tabt for at pakke for de konflutter herude i butik? Jeg lærer dem, det er jo på disken, fru Pløk. Ja, det var før, jeg mente. Nå! Hvad skal vi sige? Hej, gammel mand, ja! Særlig køb, nej! Det er muligvis strømperne, det gør det, og vægter, ja, højt. Skal vi sige højt? Hvad har du egentlig gang i, Tine? Det er da sådan en slags signalement. Signalement? Hvad skal politi med et signalement? Jeg har jo da fanget det revue. Hvem snakker om politi? Det er til min kommer på min tur. De har den dytter, der har krav på at få det sidste nye vin. Ja. Jeg tror heller, at de vil have post til Tina. Det får de da. Posten er der, det er der rette tid. Ja. Det er lige meget nu. Sag lige, om du kan finde Vilfred. Vilfred? Ja, pluk! Nå, kom her, jeg pluk, ja. Men nu er det dumme, at jeg får brød og nød, for jeg skulle jo nødt til at gå klemme noget. Jamen, jeg kan forklare det hele. Jamen, så bliver jeg lige for at forklare det. Det blev ikke noget forklaring. Se lige, om du kan finde min mand. Jeg skal nok. Ja. Men det er heller aldrig, når man har brug for ham. Man har ikke garanteret over postue og plads et eller andet sted. Men han skal få, skal han. Jeg kan også ikke finde ham på. Hjælp! De der støv, din dum kvind for fejl. Hjælp dig! Du har... Altså, hold dig af munden. Du har så forpligtende... Hvis du skal slå mig ned, vil du godt nøjes med et græns på mig, det vil være helt godt. Hvad er det, bare du ikke slår mig ned? Der sætter jeg godt nok ud af kændskab, det gør jeg simpelthen ikke. Se, det er bare en matter. Det er snart, der vil I lave med posten, eller? Ja. Ja, dog! Det er at få håb med herr Pløk! Nej, det er herr Pløk. Jeg er en person. Som røver? Ja. Det er den eneste mulighed, jeg har for at få fat i en penge, som den der campingplads, den giver. Elsie, hun beslaglægger jo alle for tjeneste, og det blev ikke noget af til mig, så jo. Og så ønsker hun til at gå i hjælp med en pels i bryllupsgave. Ja, det kan du jo bare, vil man give hende? Nej, for når Elsie hun ønsker, så er det ikke et ønske, så er det en ordre. Ja, det er godt nok også, det jeg altid har sagt til min kunde ude på min tur. Fru Pløk, hun er en skrab dame. Hvad? Hvad er det, du giver at sige? Jeg har sagt til min kunde, nej, eller jeg siger ikke noget til nogen som helst. Nej, min mund er lukket med 7 fejl. Men hvorfor har du egentlig den der netstrømmerro? Ja, det er fordi min kone hun har ingen nylonstrømper. Nå, ja det tror jeg, at der er mange, der gerne vil høre lidt om. Altså, ikke fordi jeg er sendt, jeg vil sige det til nogen, men nej. Åh nej. Min kone er ved at komme til sig selv igen. Vi må gå ind og... Jeg vil flot søge ud og fortælle det her. Nej, det var ikke. Nej, bliv her da. Vi må finde ud af et eller andet. Hvad skal vi gøre så? Jamen, du må hjælpe mig.
Hvad kan vi... Goddag. Jeg skulle gerne se, hvad din nakke står. Ja, det har vi tit her nu. Ved du hvad, altså bruger jeg, og skal vi lige nu? Jamen, kan du tage min kone, hun er ved at komme til dig? Altså, det skal være det, så har hun nok blivet så vel rig ud i dig. Ved du hvad? Jeg er overhovedet ikke forbrygt! Har I eller har I ikke en nylonstrøm? Jeg skal have den i min størrelse. Altså, jeg skal ikke have mor ben selvfølgelig, vel? Jeg skal have den her høj. Ave høj! Så jeg er høj? Ja, jeg er gøser. Ave høj! Nå, så tror jeg lige, vi... Hvis det er svært, har vi ingen nylonstrømpe, men du kan få den her natstrømpe. Jamen, jeg skal udberegne. Er det ikke god for natstrømpe? Nej, ja! Så! Så, Tille, du må nok tage hjælp med nu. Nej, det er bare græs for mig! Nej! Jamen, hvad er du det? Det stakkes første, hver gang krammer til en mand, slår panden mod en! Hvad skete her? Det er Røv, han er ved at slå mig ned, Jamen, du godeste! Ja, Ulle kom fuldstændig fra forstand. Fordi jeg kan sådan en havs det hele, men det kan man jo ikke sådan, når man får sådan en stor sort ting i hovedet, så glemmer man jo sådan lidt. Men så kommer jeg da til undsætning, hvor han ved at slå mig ned. I når til det. Ja, der kan du selv høre, min lille blomst. Ja, han lovede ham, altså han lovede mig at blive græmset på, som tak for hjælp. Ja, vi må jo aldrig lave det. Nu må du hælde få din chokolade, Jacob, så må du hælde på mere din tur. Så, og den fik jeg bare min egen sur op til en pæk, så. Fælder den ikke? Nej, he. Sådan driver vi da ikke forretning, Vilfred. Åh, man skal holde, hvad man lover. Nå, og hvornår har post så tænkt sig at ævne på den regel? Det er ingen gavbog, he du. Ja, I sendte jo resten af en regning, når jeg brev bare var i et gram for møje. Så vil jeg jo græmses på! Nå! Nej, jeg går hjem og sorterer jeg posten for hver time! Så skal jeg nok give dig den chokolade, Bjørk, og min egen suge penge. Hvor har du de penge fra, Vilfred? Ja? Jamen, det er en af flaske. Flaske? Jamen, det er en af flaske. Jeg får en uger plads. Uger plads? Jeg har nu alle anklaget derfor, at vi særligt vil gav, Vilfred. Men, har ikke så en, hvad du finder af værdigenstande og flaske, ur og plads, så skal de afleveres i min skrank. Så er det ikke meningen til, at du skal gå og gemme dem for mig, vel? Nej, jamen, vil jeg aflevere dem igen? Var det så ikke en idé at gøre det? Jo, det vil jeg da. Det var ikke så lidt flaske, var? Nej. Jamen, det er faktisk også penge fra reveri, ja. Er noget så til at tegne fra reve, inden han slår mig ned? Jeg fatter simpelthen ikke, hvordan jeg kunne give med mig det. Har det ikke været for penge skyld, så har vi aldrig blevet givet. Men, det kan lige blive til en ny kur. Nå, jamen, så har du slet ikke pads her i produktskabet år, så? Det vælger jeg bare fuldstændig og ærgerhøj. Du siger mange dumme ting, men det var nok det dummeste. Men,
Den er da så dyrlig. Nå, men jeg åbner i hvert fald købmandsbutik nu. Ja, hvad nu? Ja, den her ski campingplads. Den er jo lavet sørme i dag, du giver op dit tite bøb. Gratis chokolade med det hele tiden. Men Jan, det gør jo lidt en stor forsker. Er det med eller det? Det styrer økonomi her. Ja, ja, det er det. Men det er altså med, at det styrer købmandsbutik her. Ikke ret længe, hvis du fortsætter under andet niveau. Og så op med de skejsatte et år. Ja, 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 skal nok. Ja, de skal også nogle ting. Ja, vel, fru general. Så er du nav? Nej, ikke nav, ikke nav, ikke nav, slet ikke. Nå. Nå, men giv i hvert fald din der rundstykke nu så. Ja, god idé. Så laver du nav fornuftigt. Hvor er den hund til at tige stille, Ingeborg? Det skal nok, det skal nok. Hold for fuck, jeg ikke lige nu gøs om. Hold nu et kæft. Se da ikke nav. Det var da ikke til det, det var da til kæft. Sådan plejer du slet at snakke til madvognen. Hoha, du er godt nok helt forvirret. Nej, hold nu af kæft. Du kan ikke se det ikke nærmere. Nej, men det var til dag, Ingeborg. Hvorfor der bor jo om herinde, hva? Ja. Hvad siger du nu, Ingeborg? Hvad skal jeg sige? Ja, at vi gerne vil have en af plads. Det ved jeg jo godt, vi gerne vil. Det er flot. Du skal jo ligesom sige til navnet, det kan hjælpe os. Okay, så siger jeg, vi mænd og min mand vil gerne evne at have en plads. Du har et stort navn. Du skal jo ligesom sige til dagen, det er så hun kan hjælpe os. Og nu er det for at være til for mig ulejlighed. Men min mand og mig, vi vil rigtig gerne evne at have over plads. Hallo, Farve! Altså, ja. Min mand og mig, vi vil rigtig gerne evne at have over plads. Sten er måske indskrivning over skrank. I-N-E-S-K. I-N-E-S-K. Ja, det er det. Så skal du bare se, så er du nok gone rigtigt. Men det skal udfyldes. Og pigt skal have fod. Og ingen larm er det ikke, når Carl er det. Vi holdt jo faktisk vores bryllupsrejse her om campingens rolig af. Ja, jeg ville jo faktisk gerne have været nede i varm til Cypern. Men navn han skulle se en fugl, så det blev ikke til. Men altså, vi bor jo lige inde i by, og som vagn han også rigtig siger, og han har ret vagn. Vi kender jo ikke engang vores egen bakkerhav. Så det er jo faktisk ligesom at vi er på bryllupsrejse igen. Altså Vagn, han sad så inde i campingstolen og så i fugl og jeg strikker så. Altså i fortalt. Og det er fordi at det er larme når jeg strikker med. Han er jo ikke høje, når ham der Niels Bentner, han scorer for svært. Han er ikke Bentner, og han spiller ikke for svag. Vi står her 6 tubber med. Det her er et indskrivningskontor og ingen bodega. Vi skal ikke øl. Jamen, det er ikke øl, hvis det er det. Jo, men er det her måske ikke indskrivningskontor? Det er jo et hyggeafsnit. Det kan du købe øl. Så vil jeg gerne have 6 øl. Det kører ved sit hæl rigtig rundt din klaphat, det er hva'? Her selv vi ingen øl. Hvis du vil have øl, så flyt din konflut af til købmand.
Ingeborg, kan du ikke spørge, om hun vil vise os ned over plads, så vi kan få fjernsynsband for? Nu er det ikke for, vi er til for mig og nej. Lad os spørge frem fra min mand, om du kunne vise os ned over plads, så han kan få spændende fjernsyn for. Hvis det nu ikke har været fordi, vi to ikke har samme fysiologiske funktion, så den buldo så åbenbart er så glad for. H, U, N, O og indeni kun luft. Så skal jeg da med glæde vise jer ned i jeres plads. Let's go. Herr Plück, så sig dig noget!
mund til mund. Man kan da sjældent fortælle den af, hvordan det resten af byen den ved, med sammen. Det var jo ikke det, jeg mente. Det var ham røveren, der var ud. Ej, er du ikke det klog, mand? Hvis min kone sagde den her, hun flår over i hjertet. Det er ikke fordi, jeg kan godt forstå, hvis du vil berejde os navn. Det er ikke det, men... Hold mig udenfor, men venter du vil græsse dig mere. Ja, jeg kan godt forstå. Jeg kan godt forstå, hvis du var brejlig mand af det, ikke det, men du var nødt til at komme her. Ved du hvad, er simpelthen ikke tid til jeres forklaring. Hvis du kan, du gør min tjeneste. Ja, hvad er det der? Du kan åbenbart den her task for mig. Altså nok kunne vi bare hente den. Det blev nok ikke i dag, men lov dig. Altså nok kunne vi bare hente den. Ja, men hvad er det der? Hvad er det der? Ved du hvad, det behøver I slet ikke at tænke på. Nej. Det er bare kastolutter. Ja, selvfølgelig. Og hvis Nars spørger, så er der aldrig set mig. Du forstår mig. Ja. Jo, jeg er nok forstår, men hvem har aldrig set det, som spørger ikke det? Flot nej. Sigvald, flot nej. Jeg vender tilbage. Skal du kigge her, Pløk? Kig? Ja, se hvad der er i tasken. Nej, jeg har jo givet mig mit overord, der skulle passe ord, så nej, det gør jeg ikke sådan af titlen. Jeg har jo ligesom ikke noget. Nej, det er rigtigt nok, men du har jo ligesom også sådan af tavshedspligt i dit arbejde, ikke? Tavshed hvad for noget? Du må jo heller ikke gå og fortælle, hvad folk de modtager poster sådan af, ikke? Det gør jeg så sandelig heller ikke. Nej, det kan jo hente, jeg lader nogen at falde. Det er den dybde med politiet, det vil jeg ikke røbe. Ja, du må ikke sige, hvor er det. Nå. Ja, man har jo godt nok givet mig en... jeg vil ikke kigge i task, men... Nå, jeg har et lille kig, det kan jo lidt skære nå. Ja. Hold op, mand. Det er penge, en masse penge. Det er jo med en, den her mand, han kan bruge. Nå ja, men mindre, han stiger mange en pels til en kone, så hold op, hvor har han dårlig penge fra? Nej, Wilfried, du har ikke lavet ham med mig, du vil passe om, så du skal bare... Stille dig og rolle, så. Goddag. Øj, hvor er det bare enormt fedt. Ja, den måde, du ligesom går ind på dine medmennesker på, med sådan enorm fed og ja, positiv ånd. Altså, det giver bare nogle enormt fede vibes, ligesom. Altså, ikke, ja? Ja. Ja. Men hvad kan jeg så hjælpe dig med dig? Gugge Maja. Ja, det skal du nok passe. Gugge Maja. Det har vi ikke noget af, men det kan være, jeg kan skaffe mig til 20.000. Nej, så er jeg 20.000. Nej, der så du ikke dem her, gør det? Nej. Det er jo lige her penge, de er ved at stige med det højeste. Jamen, hvad kunne jeg hjælpe dig med dig? Altså, jeg hedder jo ligesom Fugge Maja, ikke? Altså... Nå, den måde. Nå, okay, jamen, hvad kan jeg så hjælpe Fugge Maja med? Ja, nu skal jeg fortælle dig. Jeg lærer mig ligesom ned, sådan. Og så lærer jeg ned på Stenbroen. Og så lyttede jeg ligesom til, hvad den havde at fortælle mig. Og den fortalte mig ligesom, ja, at jeg skulle blive et. Jeg skulle blive et med den tur. Jeg skulle gå ud, og så skulle jeg kysse blomsterne og træerne. Og så skulle jeg ligesom høre, ja, hvad de havde at fortælle mig. Ja, om industri, du ved godt sådan noget med fabrikker og sådan noget. Industri. Ej, hvor er du bare sød at sige sådan! Ja, det er nemlig lige det! Ligesom den ondrasismens fremhærsen på bekostning af, ja, af ligesom dig og mig og det engagerede, engagerede, menneske ligesom, ikke? Du har gerne fået talt om vores plads, ikke? Hvor dybt fedt, vil
vil jeg bare sige. Ja, det vil jeg gerne. Ja, det vil ikke med her kunne du udfæt. For du skal ikke have plejt det margarine. Tæl, det vil være fint, ja. Ja, men så kan du få fire her, ja. Skal du bare lige udfylde den selv her, som, og så... Så når du har udfyldt noget med jord plads, så kommer du bare til barsmanden og afleverer det igen, og det er fint nok, det gør du. Peace! Det er bare godt, det er. Nej, det er ordet der, så er det ikke første og det andet dør, højde han, der kan du bare gå ud og pisse af. Andet kører jo lige. Hvor er jo det hele her? Hvad har du gang i, Vigfrid? Ikke ingen værts ting, lille... Gå væk! Umærket godt, det er mat, det sted for indskrivning. Jo, det ved jeg godt, men du var her jo ikke. Kæreste lille Elsie. Spar mig for din kæreste lille. Er ikke lille? Nej, det er ikke. Hør du nå? Nej, ikke nå, det er lidt nå. Hvad er det? Nå. Og hvad er det så for et forskislav? Jamen, det er jo mig, og hun har fået bag fire her. Bag fire? Ja. Hele mand, det fordeler af pladsen. Skrub af ud din egen! Des din lille åndspyg med! Hun har godt, jeg så lidt med flotterende. Du kan få... X78. Jamen, det er da heroppe i hjørnet, det er jo... Det er det mand, det bestemmer. Det er her i hjørnet. Og hvor tror du skal hen med den, Markat? Det er altså bare enormt fedt, ja. Altså den måde, I ligesom tager mig med på råd. Altså din mand. Eller det er måske et forkert udtryk. Ja. Altså mand. Altså. Det kunne godt være, ja. Altså, det er ligesom det, jeg mener. Altså det der med mand, kvinde, mand. Eller måske mere mand. Eller måske kvinde. Ja. Er vi ikke ligesom noget, der er til, hvor vi ikke ligesom sætter mennesker mere i sådan katalog, altså ligesom... Fuldstændig klar. Ja, der kan det ikke ufyldes nu. Og så skal du bare måske op med lave skajsa her, og sådan er det bare slet ingen plads til den. Hallo! Ich möchte fröchiger, ein Pütemieter. Elsie, jeg er det mange, der her. Hvad er det? Ich möchte fröchiger, ein Pütemieter. Ja, können Sie da vor Pocken nicht sehen, dass ich spreche mit meinem Dummkopf von einem Mann? Ja, aber... Seh, Wilfried! Eno Jen, den tust du Lina in Arbeit. Was sagt ihr uns so, Elsie? Moment! Hvorfor skulle du holde pinde i? Jamen, min Emil kunde, det er noget bedre, som slet ikke kunde, eller hvad? Ja, det ved jeg nu ikke lige. Jamen, hvad skulle jeg da gøre? Jeg kunne da ikke bare smide en uge. Nej, men du kunne så endnu ikke gå op, Havn. Er det altså sæst? Verdammt! Ja, der er så snart op, at meine Frau gaben sollen, seien, sagen sollen, ja. Hun er hun, jo fred. Det er jo en tyske. Ja, hvem skulle jeg snart så i til det ulde vugtavn der? Ja, ulde andet, men da ikke til et tyske. Har du sig euro? Ja, naturlig. Und ich möchte fröchligern ein Hütte mieten. Aber Ihren Mann hat gesagt, dass alles besetzt war. Nein, er weiß nicht, was er sprechen um. Sie wollen gerne eine Hütte verheiraten? Du skal gå nok med forskelsbehandling, det er det ikke. Jeg skal havde det en anden gang, dog. Det bliver ingen anden gang, vi er fred. Der stod din butik, så passer jeg mine. Forstår du? Ej, ja. Nå, der måske sige disse blankette ausfylden her. Aber erst måske sie bezahlen. Aber wie viel? Wie viel? English? Like together, people! Ja, understanding! Hinanden ligesom... altså ligesom... Kalo, family, you know... ligesom present together... Hør
wollen Sie vom Orga die krummen Beeren lachen? Ihre Schema abzufüllen. Ein Udlændings Hilf! Ej, nu begynder jeg virkelig at føle mig som kosmopolit. Altså, som virkelig international. Ja, men må jeg ikke være med i den internationale forprøvning, så? Nå, jamen, hvad kan jeg så hjælpe damen med? Så det er jo ikke for at blive besværlig. Men Pø sagde super, og vagn han sendte mig ned for at hente den, fordi jeg står i signal. Fantastisk indkøbscenter her. Stort, stort område. Og jeg skal være ærlig og sige, at jeg har haft et par kontakter ude for at undersøge kundegrundlaget for campingpladsen. For det er jo ingen ubekendt, at belægningsprocenten jo ikke er særlig høj. Jamen, snak om at bedække. Altså, belæg.
Ja, det er her lige mig, for jeg ser det altså ikke. Det gør jeg altså ikke. Selvfølgelig gør du det. Det kan godt blive en plads, den ikke altid er fyldt. Det er yder sjældent. Nå ja, det er i hvert fald de gæster der her, de er altid godt tilfreds. Det er i hvert fald alle nogle klager eller nogle ballader eller noget som helst. Det er jeg sikker. Hvad har du sige om jeg bitte, Frau? Bitte? Elsie? Ej, hun har spurgt sin venstre stå. Hun lærer mig lidt rigtigt. Vi langer dog disse eintrækker. De lyder betænkeligt, som en klage der på vej over indskrivningen. Det er da bare fordi, det er min kone sted for indskrivningen. Havde været med dig i støjen for, så havde det ikke været noget problem eller noget som helst. Luk dig, luk, Vilfred! Das ist net op, was meine Frau getragen haben sollen sein. Er ließ die Einschreibung vorgetragen haben, sollen sie mit dem Fahrrad in die schöne Natur und jagen sie. Und, ja, men det er bare fordi, det er min kone sted for indskrivningen. Havde været med, så havde det slet ikke været med. Nej, det er mindst, at der er ingen af klager eller hvad som helst. Det eneste, man kan se her, er den nordlige campingplads. Det er sne og sne og sne. Ja, du fanden er der vel. Ligesom dengang, jeg sagde det for ord, Bulle skulle lige til os og skyde. Aldrig. En klage. Jamen, jeg kan ikke forstå det, men i det mindste, så er der ingen ballade der. Det er kraftet og pært med utroligt. Hvad så? Er det lille hippo-svin også skudt mine brødre, eller hvad? Nej. Skal du slå? Nej. Skal du holde lue, eller hvad? Så til højre.
Ej, tak skal du have. Tak. Og hvis der er nogen, der skal kvække, så skal jeg kvække. Så begynd i svag! Kom her, og vi skal hjem! Tag lige sig i kokkenvagn! Tag lige sig i tubber med her! Altså, hvis det er sådan noget med, at vi mangler en krans til begravet, så mens vi ikke indgår til aftenskole, så skal vi bare til. Men du stadigvæk ikke se jer! Nej, jeg ved ikke. Hvad skal jeg så lave der? Du finder nok et andet arbejde, hvor du er lidt lav nav som helst. Det tager vi selvfølgelig højde for i kontrakten. Nej, for vel lidt. Hvorfor lige her da? Jo, men analyser har vist til det rette sted. Og centret vil være centralt placeret. Omsætningen vil nå uærende højder. Det vil være tale om store tal, som de slet kan rumme i deres forskole hoved. Nå. Så skal du ikke komme her og snakke til mig. Det er kun min Elsie, der snakker sådan til mig. Skat. Elsie, du har da ikke gået med skat til vores bryllup dengang. Jeg så jo også skat. Nå ja, så kan jeg ikke. Det vil være et umærket bryllupsgave at give mig. Se og let give campingplads og give plads til fremskridt. Nej. Jeg tror, det var en pels, du vil have i stedet for. Ja, den har du været køjt. Pels? Min pels? Inficeret med baciller? Niels Dietrich, jeg synes ærligt talt også, at det var en dårlig idé. Se, man kunne jo blive smittet og alt sådan noget. Se dig dog omkring. Det er jo potentielle smittebærere. Det er jo simpelthen arbejdere, der kommer ud blandt børn og andre forstyrrende elementer. Gisela, dine fordomme fremmer jo ikke lige frem forhandlingsklimaet. Det er her lige må jeg så lidt. Niels Dietrich, jeg sætter mig ud i bilen. Mine bronkier gør knuder. Charlotte, vil du følge mig derud? Ja, det vil jeg. Ja. Men du kan lige så godt gå med hende, for jeg ser dig altså ikke. Høj, du er skat. Selvfølgelig gør han det. Undskyld, fru... Pluk! Men bare kul med Elsie. Ja, så kald bare mig Niels Dietrich, fru Pluk. Elsie. Er der noget med en aftale? Ja, det er sig med et eller andet, ja. Ach, men nu jeg er den afbevisning, der står der en hørfler og små problemer er til for at løses. Og så får jeg vel lov at nærlæse papiret, for det er vel nedfældet på papir. Jo, det er det. Jamen det er her lige meget særligt, så køffer jeg bare ud. Hvorfor du skaffe de penge fra din fred? Hvis du vil gøre det med flaskepant, så har du tid til at stå det der. Men okay, jeg skal være flink. Skaff 3 millioner, og så river jeg det papir i stykker, og du bestemmer. Nu er det vel ikke for risikabelt. Han har ikke en krone. Det er det med, det ser du okay, Kass. Men kom med ind i privaten, så kan vi lige finde det stykke papir. Kom. Sgu da en campingplads, som mine forældre har bygget op fra grunden. Bare jævnes med jord til fordel for et stovcenter. Nej, aldrig i livet. Det kommer ikke til at ske i dag. Så godt var vi ikke her hvorude. Til den alvorlige. Til den dybde, der er mere end alvorligt. Det er sgu da et bankrøveri. Ja, det er faktisk mere alvorligt end det med Smeens kone. Men det sidste nye, det er vist nok også, at Smeen selv har været ude om det. For så ikke at snakke om Sørensen, hvor det har været under frysepunktet. Men 1,5 millioner kroner, det er den dyt måde at slette pengene. Lige selv tænker jeg, Bang. Hvad er det for noget med bankrøveri, eller hvad siger du? Sagde jeg 1,5 millioner kroner. Han var iført netstrømpe, ligesom vores røve. Røve, ja. Du tror da vel ikke, at ham manden, han var?
Det tror jeg rent faktisk. Det var. Så tror jeg nemlig, at vi har de første 1,5 millioner kroner her. Altså, jeg føler mig jo ikke i at nå på min næstobil, medmindre du har i sendet græns lidt. Ja, du kan tro, at jeg græns ud af 10 år. Ej, Tilde, nu skal du lige høre. Men det er halvandet million, vi har her. Og så... Ja. Altså, et til det. Er det bare Ultias plan, det hele, hva'? Jo. Det er da godt nok, men du har godt nok købt fra Pløbu, men du mangler jo stadigvæk de her 1,5 millioner kroner, og tror du ikke, han bagrøv vil have pengene igen? Nej, det tror jeg rent faktisk ikke, han vil. For hvis han kommer og spørger om penge, så siger vi bare, hvorfor noget penge? Og hvis han siger dem, han har i taske, og så siger ja, men mine, han må lige nu sætte i fængsel, så gør han nok klog, hvis de afleger dem til vores. Det skylder jeg mig altså lige ud at fortælle det her. Ja, lige til at skrive med. Og du mener, det er nok? Ja. Hvis du tager din mand i land med en anden kvinde, så er det slet ikke noget ved tvivl om. Det står her. Undertegnet er bekendt med, at i tilfælde af usømmelig optræden, utroskab og efterfølgende skilsmisse, overgår ejerskabet af campingpladsen til den bedrag. Mm. Ja, det er nyt. Det er næsten fornemt. Ja, du mener nok, at postbordet kan have til at springe på din mand. Hun springer over hvad som helst med dig. Ja, men så lader det bare her. Ja, og er det jo så den nye administrationschef og den nye stovsand? Du kan stole på mit ord. Nu vil jeg køre campingvognen ind på plads, og så afvente, hvad der sker. Ja, god idé. Du gør, men det er så vist, at du bliver her på pladsen lige nu. Altså, min kone bliver da i dyt mor krav på at få det sidste nye vi. Ja. Ja. Men kunde her på campingpladsen, har de måske ikke krav at få post til i tiden? De holder jo ferie, så det haster jo ikke sådan. Det haster med en afvejt. Hvis jeg kan jeg altid rigtigt, så giver hun noget pølse helt langt. Hun har kun penge i høj. Jeg føler, at du ikke har et stovsendte her. Nej, det forstår jeg udmærket. Og jeg melder mig under baneren til kamp mod kapitalismens alt ødelæggende fremgåelse. Hold op. Det var godt nok stå over for en lille pige der. Jeg er ikke nogen lille pige. Jeg er led og ked af mig altid ved den artige Charlotte, der gør, hvad der bliver forventet. Jeg har længe set på, hvordan far og bare interesserer sig for penge og glemmer den natur og de mennesker omkring sig i sin fremtrumlende eksistens af penge. Ja, men altså, det skal da ikke være en hemmelighed, når der er altid en mørkommende her i vores til at hjælpe os her i vores, til vores kamp. Tilde, du må have at komme ud over plads og inspicere plads her til... Ja, og så sørger nu for at få vand stemningen, så gæsterne ønsker at bevare campingpladsen. Ja. Nå, jamen hvad mener vi jo? Ja. Posten bærer sig til tjeneste! Ja, så kommer jeg frej til dig. Stavre, Lars. Hvad er det, du får brug for, herr Brink? Hjælp, hvad skal jeg med den? Tag du bare på! Hvorfor, herr Vig, hvorfor? Har bankrøven er på vej! Bankrøven? Ja! Jeg gemmer mig her. Nej, du kan ikke bare gemme dig, herr Brink! Jo, du skal ikke sige, hvor jeg er henne. Nej! Jeg gemmer mig nu! Ja! Har du hullet af hånden? Ja! Se, kamp er seje. Det der kan simpelthen godt spare dig. Og se ham. Har gemt sig lige over, hvis jeg... Ja, jeg sagde, du skulle tage det, jeg synes, jeg går!
ikke at se igen, skal det sige. Vil den ikke at se igen? Nej. Ved I hvad? I gør et klogest i at give mig den taske, og det skal vi lige nu. Ja, det var måske slet ikke så en dårlig idé. Nej. Nej, du må godt skyde en hvid pil efter den. Nå, så giver vi jo ikke alle valget, hvis I ikke havde politi, eller hvad? Ha! Det kan du bare politi. De vil sikkert være interesseret for at høre, hvor du har lige penge fra. Hvad snakker du? Ja, skulle du nu komme her og spille smart, vel? Hvor langt vi har hørt det om Smeds kone, som er tuffen, eller hvad? Tuffen? Ja. Ja, hun minder penge. Ja. I har faktisk godt højt i et bankrøver, herr Flottenheim. Ja. Tror vi er bankrøver? Ja. Yes. Ved I hvad? Jeg må simpelthen sige, det tager I godt nok fejl. Oh. Jeg hedder faktisk Jespersen. Og jeg er inspektionschef hos Dansk Campingmiljø. Ja, men det forklarer ikke, hvor pengene kommer fra. Nej, det gør det måske ikke lige umiddelbart, men vi har faktisk sat os for som opgave at kontrollere kampenes sikkerhedsforhold. Og ud fra den vurdering vil vi så lave en rapport og et oplægsværk, hvor vi henholdsvis anbefaler og fraråder campister om at benytte forskellige campingpladser. Og jeg må ærligt indrømme, desværre, at det har været vidne til her i dag, det kan ikke anbefale nogen af vores campister. Åh, nej. Hvis det er først rigtigt ude i by, at de ikke kan anbefale vores campingplads, så har jeg ikke far at rinde os til din far, så. Nå, så er det jo en rigtig dårlig forretning. Ja, det tror jeg, at en inspektionschef på Dansk Camping nogen vidste. Ja, det gør jeg da. Giv mig nu de her penge, og så skal den så væk igen. Nej, jeg synes, det er en meget bedre idé, at du lige tager en snak med gæsten på pladsen, så du finder ud af, hvilken fantastisk campingplads det her er. Nej, nej, nej. Det er jo ligesom de der campinggæster, der laver plastik, når de afspyrer plads. Hvad ved I med det? Åh, jeg har glemt. Ja. Det var sgu da en mega god idé. Det er noget, der er fisk, altså. Ej, det må jeg ikke få jer på. Det er kraftedet og pærk med utroligt. Så min kæreste ikke engang i Sverige. I Sejlers, hun var taget dog fra i. I går, sig mig en gang. Hvad så? Er der nogen, der skal have nogen tæsk, eller hvad? Undskyld. Jeg må stille dig et spørgsmål. Hæ? Hvad synes du om denne campingplads? Den her campingplads, den er kraftig op! Den har kraftig op, pærk med sine opløftende momenter! Jeg står op der til disposition! Det er mig, Fæhoved. Nå, du er rock og Fæhoved, ja. Jeg er ligesom ham i Harvey, kunne jo bruge det. Det er jo fordi, at vi mangler 1,5 million kroner til at købe fløb ud af foretaget. Ja, jeg har ikke lyst til at begå en bankrøver. Altså, ikke hvad det lige med det samme. Ej, altså jeg hader lidt mere at tænke mig noget i retning af, når pengene fra min far. Det er en sand fryd at se ham finansiere sin egen kulstof af storcenter. Jamen, skal vi ikke banke dem ura ham så, eller hvad? Jo, så skal jeg kraftedeme banke kroner ud af ham! Altså truslen, ikke? Den er der jo. Men jeg tænker, at Tina, du går ud og fortsætter din tur på pladsen, og så er nu for at smøre tyk på, så gæsterne ønsker at bevare campingpladsen. Så tager jeg Sigvald og Fæhoved med ud for at aftale nærmere. Ja. Jamen, hvad er med så? Jamen, du har dyrt. Du bliver her i bæksen og sørger for ordentlig god stemning. Ja, okay. Aber ich verstehe nicht! Warum muss mein Fahrrad und mein Land können hier so alles erwähnen? Das ist nicht gut! Das ist wirklich fatt, was du da sagst, Gretchen. Aber wie ich selbst, ich hätte ja auch diesem
meine Energie aus Kokos, Chromos, ja, eller sådan et andet stelle fra. Og du sagde, ja, das ist gut. Og dann spørger ich mich selv, findes der überhaupt ein gut? Ich verstehe überhaupt nicht. Das ist sehr wichtig, dass mein zusammengeklappter Fahrrad nicht zusammengeklappt, wenn mein Mann kommt. Wir haben nur wenig Zeit, wenn wir weiterfahren sollen. Oh, das ist wirklich fatt, dass du sagst da, Gretchen. Ja, ich selbst, ja. Ich habe ja so zu der Alternative, Alternative, Laternative. Ja, ich denke so, ich sehe auch die, also die Sohle wie meine Fahrt. Sind Sie ganz wahnsinnig? Ich sehe Ihnen Probleme auf die Necke. Und dann sprechen Sie auf Religion und Natur. Das ist gut, dass du langsam mit der alten Religion aufhörst. Ja, das ist wirklich gut. Rufen Sie wieder an. Wollen Sie mir helfen oder wollen Sie nicht helfen? Also ich selbst, ja. Ich habe ja mich selbst so relegasiert, also so red und habe mit meinem Körper so, ja. Kan jeg hjælpe de damer? Nu skal du se. Altså min veninde der, ikke? Gretchen, ja? Ja. Altså nu forstår jeg desværre ikke belgisk. Men hun siger et eller andet med, at hendes kæreste skulle komme. Og de skulle ligesom bo sammen i hytten. Altså ligesom som et kollektiv, eller kollektiv, eller ja, kollektum. Altså sådan at, ligesom sådan et bofællesskab, eller bofælles, ja. Altså sådan, hvor de ligesom skulle bo sammen, ikke? Altså. Jamen, så må I hellere bemme og lukke op der, og så skal altid nok komme og ordne det. Okay. Ja. Hvad sagt er? Der skal vi have op din klokkenbimme, Sol. Jamen, aber du fanger. I får mig fanger. Ja, men lad os se mig se en sådan sejn her, solen sammen. Ja. Das ist wie Gott kauft genug da. Haben Sie meinen Mann gesehen? Ihren Mann? Ja. Wie er sieht aus? Oh, das ist wer für mich zu sagen. Aber ich vielleicht habe andere Haare haben und andere Klamotten haben. Motten, wir haben nur eine liegen draußen vor den Türen. Sie haben wohl die Tür geschlossen, die Tür seit wann sollte mein Elsie wird taugen. Ich habe dieses Foto aus meinem Mann. Aber das ist sehr wichtig, dass Sie nie diesen Foto sehen. Nicht die Polizei und nicht die Frau. Na ja. Nein. Das ist doch Gott noch erzählt haben vorher. Ja, ich soll sagen, sollen so sein, werden sehen. Ja. Aber ich gucke auf die Fahrer und dann sie bimmern einfach auf die Glocke. Nein! So fik jeg Bild i gerningsøjeblik. Bild til hvad? Ja, til at afsløre. Eller, vil sige, hvad har I gang i, Wilfred? Nå, jamen, det er da bare Gugge Meier, det vil have indskrevet sin veninde her. Med næsten hejsøen rundt for opkavn. Men, vi lukker jo lige snart, så det er lige møg. Det er da noget, du tror i hvert fald. Nej, det er ikke noget, jeg tror, Wilfred. Det er noget væg. Jeg kan altså ligesom mærke, at det er ligesom, altså, ligesom en dårlig karma her imellem jer to. Jeg tænker måske, at vi skulle prøve ligesom at følge den. Altså rent fysisk. Altså ligesom flyve med den. Altså flyve med karma. Ja, jeg kan ikke karma, men jeg tror faktisk, det er en rigtig god idé. Altså. Men es gibt nur Probleme. Das ist nicht gut. Und mein Mann hat gesagt, dass dieser Campingplatz war eine ruhige Stelle.
Ja, ich fühle sie mit und ich fühle mich eher mit den Zyklen, ja. Du kannst keine Luft tun, ey, deine Zyklen, die er kennt. Elsie, wo haben wir die Ideale hin? Ja, nur einer von euch die Ideale von Baby Frick. Na, nur weil der gute Lille Gott Bruch hat hin, den Lille Titel. Tungen jagen der forbistede køner. Hvad er sagde dem, der kender? Smeen har hørt det om Smeens ko. Så nu begynder det godt nok at flyve interessant. Hvordan er det, du sagde? Hvordan er det, du sagde uge? Det er der forbistede køner. Det er for forjævet posten på hele pladsen, gør den. Ja, men sådan kan du jo ikke sige uge i tøjtiden. Kom, lad mig få dig og lappe lidt over. Jeg vil ikke tage imod mig. Jo, sådan kan du ikke rende rundt. Jamen, jeg kan ellers stå her i næsten ingenting, jo. Så kort tid, det er ikke nok. Der kunne jo komme nogen. Ja, måske komme Vilfred jo forbi. Så kan han varme dig lidt. Ja, det bliver så klaps. Nemlig. Ja. Du har nok gravet af med den vilde hund det uge. Nu skal jeg nok lappe for dig. Nu skal du da lidt godt for pløs. Jo, det skal jeg nok. Jeg er skyld med alt, hvad jeg har. Nu skal jeg købe mig selv. Jamen, så kom jeg et forsøg til dig. Er I bare sådan en tandbarn? Du vil ikke bruge en rullestad af jord. En tande. Så sig dig noget. Hvad skal jeg sige? En rullestad af jord. Du skal jo ligesom sige til dem, der kan hjælpe os. Selvom jeg normalt ikke tager ord for pålydende, som jeg hører fra personager, der ikke fattes vand på bonede gulve. Men hvis det her overhovedet skal være tåligt, så bliver jeg nødt til at insistere på at få en chateau de Saint-Dulat-Brot-Drøb. Ja. Ja, ja, man ved jo aldrig, hvornår den rigtige mand Stefan er hjemme, jo. Det har vi, men du kan få en tuber. Nå nej, de færdes nok kun i fire kredse, det du kalder har en hof, hva? Her forlanger jeg vin.
Og så byder de mig proletariatets limonade. Hvor er din simpel? Jeg har ingen bil. Har de så ikke noget, der står hårdt? En øl? Husholdningssprit. Nej, det har jeg ikke med jer. Jeg har kun de her tandblokke til. Du skal ikke tro, det er morsomt. Det tror jeg heller ikke, det er faktisk en bro, du bliver ved her. Men det er nok nøjt ind i byen. Jeg lægger ikke skjult på, at jeg ikke tiltrådte ret mig, der har med begær. Men jeg må alligevel bede dem om at gøre mig en tjeneste. Jo, er det sådan, de mænd, så er så generøs intelligent, så lad os se. Jeg vil bare høre, om de har mulighed for at opbevare min pels, mens jeg kører ind til byen. Jeg tiltror ikke kampisterne her på pladsen at bo dør til dør med min pels, mens jeg ikke er her. Jo, den skal nok passe, så kan vi nok sådan sort stykke plastik på i dag. Gennemsigt. Det skulle nødigt være sådan, at folk ikke kunne se, hvad det er. Ja, gennemsigt. Det er klart. Ja, det skal jeg nok. Og de lover at passe godt på den. Ja, selvfølgelig. Det er klart, som folk fungerer. Jeg skal nok bare stå over. Ja, så må jeg bevæge mig ud i stanken igen. Ja. Når der går nok lidt høje tanketævs for manden, men nå. Så må jeg da se, at man kan så have pels i, og så må jeg vinde ind i så klart du plastik i. Ja! Hvis den pels var for svejt, så var jeg nok heller ikke det stågreb i lommen, og enden det er folk for galt. Ja! Det kan da være, det var ligefrem det, der skulle til for at få Elsie til at bløde op til Ustændigvis. Ja. Elsie, jeg har en varm ærvmasker, så det der! Det er jo vel mig, de alle sammen snakker om. Hvor er for pløjt, de har manglet så mit tøj, gør jeg. Hallo! Herren Pløjt har sagt, dass mein Fahrer braucht Öl. Aber ich habe keine Öl. Aber mein Fahrer braucht Öl. I Danmark er det altså sehr ulovligt. Cyklen som cyklen, men man øl kan trimme den har. Har Sie selv deres polizei oder die Post? Nein, polizei bitte. Tinder, nicht bitte. Haben Sie andere Materialien? Gute? Gute? Du kommst kein Mann für Gute? Din store snor tysker! Gute! Og det vil dig, der vil sagtens se at det at proppe sig med pølsen. Og det er højt, hvis kan se her rauskommen! Her raus! Det var den type af bjørn, der vi nu er den der. Er der ikke nogen, der kan nå mulig at låne den et øjeblik? Hold da op. Hold da op, mand. Det er mig godt nok lækker, der. Nå. Hænger lige den her. Ja. Jeg var lige ude og se, hvad de andre de laver. Er det en pels, min Britt? Jamen, jeg siger ikke, det er en hemmehag. Men vil du sige, det er varme? Ja, det gør den da i hvert fald. Så, nu må du godt kigge. Nej. Skal det være sjovt?
fra. Ja, ja. Spil du bare uskylde. Jamen, jeg var sikker på, at jeg hængte en pels til, men sådan er så varm, den hænder. Men du tror, at de er op nu, så tager du fejl. Jamen, jeg kan slet ikke forstå det. Hvad sker der her? Ja, det er, hvad det fjok, det er, han forstår under en pels. Gode mand. Det har aldrig været en pels. Men hvis du sælger, kan du få råd lige så mange pelse, som du kunne tænke dig, hvis du ellers kan det. Jamen så lidt, jeg gør det altså simpelthen lidt. Du er håbløs! Ja. Ja, ja, man skulle snart tro, det var ham, der blev givet med hende i stedet. Jamen, Tina, hvad der skete? Og pels! Ja, før den med hund. Æde mig, nu vil den parre. Skal jeg truste det lidt, så... Jamen, de tog rundt der, hvor du sagde, Ja, den her med fodbolden, jeg skulle bruge min korsant til. Åh, jeg er simpelthen så ulykkelig, vil du godt kramsbolle? Jamen, så en lille knus, så der, så... Jeg skulle tage meget fejl. Og ikke det anløb til utroskab, skilsmisse og afgivelse af deres halvdel til deres kone. Oh, meget interessant. Det var lidt forbudt at trykke en trøsten og lykkelig kvinde. Nej. Ah, tøj, der dømme. Ser hun ikke særlig ulykkelig ud? Hvad laver de med den kones pas? Aflæger. Ja. Ej, hvor ser det smuk? Og så er sådan en dum frøfejl over med det pis. Lad os sige, jeg har en overraskelse til dig. Nej. Det kunne være der en rigtig mand. Tusind tak. Nej, hvad er den fin og pas og det hele? Nej. Det er væk det, jeg mener. Ja. Jo, den er smuk. Den er godt nok dejlig, da. Nå, hvad så? Har I fået jorden af, eller noget? Ikke det, den ligner. Nej, det er kraftet og pæk, nu er det færdig. Det er orden, dog. Hvad for? Det var en, der spørger, eller da? Jeg ligger på 10. Nej, det var så en tysk sproget pige. Ja. Det er rigtigt. Er vi simpelthen så fint? Den har min flot cykel med. Cykel, den og... hallo? Er fint den ikke alligevel? Hvorfor? Nu er Christian først, nu jeg ikke har penge. Jeg tror bare, at her. Nå. Hvorfor har hun mors pels på? Det er da ikke mors pels. Ja, det kan jeg da se, det er. Jeg har fået den lille pels af din far. Hvad tror du, mor siger til det? Mor behøver ikke vide noget, Charlotte. Tror du, at mor blev særlig begejstret for at se hendes pels? Ja, nu! Hvorfor så skal der en kraftig øreberg på mor? Jamen, hvad er mor? Jamen, ikke det! Pels! Din mor! Pels kone! Klan! Ja, du siger noget! Men det blev jeg ligesom ikke mere påklædt af, vel? Altså, hvis moren der skulle forlade dig, så kunne det her nemt være god grund til det. Mor behøver jo ikke vide noget, vel, Charlotte? Altså, når hun først ser sin pæl sidder på fru Pløk, så skal det jo ikke meget til at plusse 2 og 2. Og når mor først forsvinder ud af dit liv, så forsvinder alle de penge, du går og bruger jo også. Og så har andet får du på en gæld, lige pludselig ikke røven fuld af penge længere. Sådan har jeg ikke lært, Bertale.
Nej, men jeg må jo ligesom tale, så du forstår alvoren. Du tænker kun på profit, og tænker slet på dit lokalsamfund, som du vandrygler med dine store byggerier. Du trækker penge ud af det ene selskab efter det andet, og vandrygler lokalbefolkningen. Hvad er det for et venstreorienteret vores? Er det måske et vores, du kan gøre som du vil, fordi du har ubegrænset adgang til mors pengekasse? Nej, det er jo ikke noget. Og selvom det ikke er særligt flotterende, så tror jeg nu alligevel, at mor hun holder mere af sine penge end af dig, når hun sådan ser, at du forærer hendes dyreste pels væk. Så det her er kun en anden rang skav? Så, ja, jeg tror, du har i stil. Det har jeg også, men... Ja, var det måske mere, hvad interesseret for pløk? Så har min far ingen skrubler ved at lade hans administrationschefer hæfte for de store milliontab, hans store sender giver. Han selv lever alle pengene ud, og så kan de sidde tilbage med gæld til langt op over begge ører. Åh ja, det er jo en risiko for bunden ved den der forretning. Hvor har han da været dum? Ja, der er så nok til at bøje til at give det rette. Du må skal ikke regne med risikoen ved at få her mors pels væk. Nej, men mor behøver ikke blive normalt som noget. Lov mig det. Ja, og jeg sad ikke, og så jeg gav mig nok ikke garanteret for mine venner. Så frem i fanden, jeg hører til blandt dem, så vil jeg virkelig gerne fortælle om det her ude i byen. Fortæl dig! Det er også en utrolig dansk tid. Det er en utrolig dum til dansk tid at snakke om i gang imellem. Ja! Så du har kraftedet og pærkende bare og vil stoppe med noget, det skrejser du, ja? Det er jo afpresning. Ja, måske. Og så er det mig mors penge. Tænk så, begynder du lige pludselig at få moralske skrubler. Hvor meget? 1000 kroner? Eller en biografbillet til hver? Jeg synes, du var altid sin egen, for jeg aner ikke engang, hvornår jeg sidst har været i biograf. 1,5 million! Den var god! Hvor er mig? Jamen, mener du? Ved Gud, I mener du? Ja. Det er jo fuldstændig vanvittigt. 1,5 million. Det er jo vanvittigt. Det er jo slet ingenting i forhold til, hvor du ellers vil miste. Nej, det er kraft, det er Batman. Mange skrejser du. Det er i hvert fald en god start. Ja, nu får du bare skrevet den tjek, det er. Ja, det er en god bekæm. Så ikke et ord til mor. Hun er så meget sensitiv. Og skal ikke mig til, så vil hun bare hjem. Og så kan jeg sige farvel til mit forretningsimperium. Hvad skal I bruge pengene til? Jamen, med de halvanden million kroner, vi har i forvejen, så vi køber alt i uger af forretningen og så. Jamen, jeg vil jo slet se op. Det er lavt, du da. Jamen, jeg vil godt hellere blive her ved der, min fri. Nå. Så kan jeg godt få min halvanden million igen. Nej, det kan du ikke. For den skal bruges til at segmentere kapirolighed, skåde navn og rygte ud af til. Nu er det nu alle sammen, de er stille og kommer frue. Det er her. Høglen holder til. Det er slet ikke noget, Johan. Det er vi har været usat for. Og for sæt at snakke om deres pels. Den har den lyt med at leve lige ufarlig. Også efter, at den blev skudt. Vi tager os det nu, Lisa. Hvad så med dit storhedsvandet center, Niels Diedrich? Bundforholdene. Bundforholdene væk, som de skulle være. Kommer du med, Charlotte? Nej, jeg bliver her. Nå, det er jo. Det vil da Gud i himlen, det ikke er, Niels Diedrich. Hun kunne jo pådrage sig både den ene og den anden slags sygdom. Og ikke ved, at hun er godt af. Hvad sker der?
sådan plejer du da ikke at opføre dig. Sig mig en gang, har du solgt skinnet, før bjørnen var skudt? Så svar mig dog. Farvel. Så prøv nu bare at sætte jer, ja, fint, rigtigt,
og så luk øjnene. Jeg prøver nu bare at lukke øjnene. Luk øjnene. Så prøver vi ligesom at flyve væk åndeligt. Prøv nu at mærke det, ikke? Det er godt nok ikke din, men det skal ikke blande med i. Meld mig så ikke til politi. Nej, det er lige mig nu. Elsie, hun er fået her med, og jo, hun er blevet her med at gøre det igen. Hun har endda lavet mig med i lukpenger, ja. Tusind tak, det bliver vi glad for. Ja. Det er rigtigt, man. Men jeg må heller sige, at jeg kommer væk her nu, inden det er navnet finder ud af, at det er en central for bankræver her og Camping Rolig her. Hvad nu? Christian, nu kig. Åh, der er penge. Nu smider vi kraft ud af vej. Kan I ligesom mærke det? Kan I ligesom mærke, at I er ved at flyve væk, ligesom det? Nej, vel?